Simpelthen jo lidt antiklimaks at komme op og snakke efter Camilla, men det mindste så står jeg ikke i badedragt, så det kan godt være, at jeg tør sige noget til jer. Jeg er virkelig blevet fascineret af Bikram, ligesom I andre sikkert er. Og min baggrund er, at jeg er elitesportsudøver fra den lille disciplin, der hedder skicross. Og den er lige kommet på OL-programmet. Det vil sige, at den har ligesom undergået det her samme, som Bikram nu skal til at undergå for at komme på OL-programmet. For som også I så i videoen, så er det jo flere, der kan ligesom få at vide, hvor fantastisk Bikram er, jo mere kan vi sprede budskabet og novere, kan folk få indsigt. For at en sport den kan blive optaget i på OL-programmet, så skal det først være, der skal være 40 forskellige lande, som har Bikram som selvstændig, som et selvstændigt idrætsforbund. Og der er allerede 22 lande, som har Bikram som et selvstændigt idrætsforbund, og Danmark og skandinaviske lande er ikke engang medlem endnu. Så der er ikke særlig lang tid til, at det er ligesom opfyldt. Og når man har fået, for at få lavet et idrætsforbund, så skal der være mindst 2.000 medlemmer. Og Trine har jo virkelig sørget for at skabe rammerne for, at der kan komme så mange medlemmer. Så det er ligesom det første. Så skal man så være medlem af den nationale olympiske komité for at få et kontor på det internationale kontor. Og på den måde så kan man så begynde at lave noget lobbyarbejde for at komme på OL-programmet. Så husk lige at gå ind og like Bikram Klub og give Bikram-forbundet ind på Facebook hjemmeside. Men man kan ligesom spørge sig om, hvorfor er det, at man vil have Bikram på OL-programmet. Det er sådan måske lidt voldsomt nok, og det der, hvorfor skal sådan noget indre udvikling og være en sport. Men der er to ting i det, synes jeg i hvert fald. Jeg kender det selv fra skicross, at lige så snart det blev optaget som en olympisk disciplin. Jeg havde jo købt ski i 15 år, og jeg havde haft det rigtig godt med det. Så kommer det på OL-programmet, og der får det rigtig, rigtig meget fokus. Og når det får fokus, så får det jo også selvfølgelig folk til at blive mere interesseret i det selv. På skicross er den kendt for sådan en meget farlig sport, og sådan en lille nichesport. Men da det kom på OL-programmet, så begyndte skisportslederne ligesom at have små baner, og folk fik øjnene op for det og prøve det selv og fandt ud af, at det var faktisk ikke så mærkeligt og mystisk, som måske nogen også ville synes, at Bikram var, og er lidt bange for at prøve det. Så det er i hvert fald en af formålene med at få det til at blive en sport. Og det olympiske lege er også ligesom den perfekte eksponeringsmulighed, fordi at det olympiske lege, det olympiske motto er jo hurtigere, stærkere og hurtigt, stærkere og højere. Og i den olympiske ed, så står der sådan her, der står: den vigtigste ting i det olympiske lege er ikke at vinde, men at deltage. Ligesom det vigtigste i livet ikke er triumfen, men kampen. Det essentielle er ikke at have besejret, men kæmpet godt. Og det leder lidt ind til den anden ting, fordi jeg synes, fra min egen kendskab til sporten, så når det er, man er et sport, man har et mål, og man ved, at man skal stå her, måske ikke til OL, men som Danmarksmesterskab deltager, eller som bare måske klubmesterskabsdeltager, så øver man sig endnu mere. Altså jeg er ret sikker på, at der er ikke særlig mange af de her, der har været med i konkurrencen i dag, som har pjekket fra de sidste Bikram-timer, fordi når man har et mål og skal vise frem for alle andre, hvor dygtig man er blevet, jamen så gør man så lige lidt ekstra umage i Bikram-timerne, og man presser sig selv lige lidt mere. Og på den måde, så bliver man også en bedre yogaudøver og får det bedre med sig selv. Så når man har et konkret mål, og nogle gange så har mennesker bare brug for, at det er en konkurrence, jamen så tror jeg også, at man bliver bedre.
Ja, og der en anden ting, så tror jeg også, at tiden er mere moden til, at Bikram kan komme på yoga-programmet, eller på OL-programmet. Fordi det er lidt ligesom i tiden af Maslows behovspyramide, vi befinder os øverst på pyramiden, og det er ikke kun det fysiske, som skal udvikle sig, det er også det psykiske. Vi dyrker os selv, og i og med, at i de græske olympiske discipliner, der var der kun 3 discipliner, og nu er der over 100 lande og over 10.000 deltagere. Så det er ligesom blevet for mange flere discipliner, og det er også på tide, at det kommer til at inkludere Bikram. Så jeg vil bare sige med det her, at jeg er glad for, at jeg kan bidrage i forhold til at lægge nogle frø i jorden til at sprede budskabet, så det kan komme på OL-programmet en gang om, hvem ved, måske 2020, måske ikke lige så snart, men rigtig, rigtig snart. Og jeg siger tak til Trine, fordi at hun hjælper os med at lade os styrke Bikram, og tak til jer alle sammen, fordi at I kommer her og støtter det første danske event.